Mit navn er Jørgen Sten Sørensen. Jeg er Folketingets ombudsmand. Det betyder, at jeg er valgt af Folketinget til at have tilsyn med den offentlige forvaltning. Jeg arbejder her på Gammeltorv i København sammen med mit sekretariat på omkring 100 medarbejdere. Ombudsmandens hovedopgave er at behandle klager fra mennesker, der føler sig dårligt behandlet af myndighederne. Men vi tager også selv sager op, hvis vi bliver opmærksomme på noget, der ser forkert ud. Og vi rejser rundt i landet for at sikre, at samfundets svageste og mest sårbare personer bliver behandlet ordentligt, for eksempel i fængsler, arresthuse og døgninstitutioner. Vi har også mange andre opgaver, blandt andet hjælper vi lande ude i verden, der selv gerne vil have en ombudsmandsinstitution. Ombudsmanden bliver ofte kaldt for demokratiets vagthund, og det skyldes, at man som ombudsmand holder øje med noget helt fundamentalt i et demokratisk samfund, nemlig at myndighederne behandler borgerne i overensstemmelse med loven, og at de udviser ordentlighed og respekt over for det enkelte menneske. Helt overordnet kan man derfor sige, at jeg som ombudsmand har 3 funktioner. Jeg skal hjælpe mennesker, der i en konkret sag er kommet i klemme i det offentlige system. Jeg skal være med til at afdække og løse spørgsmål på tværs af enkeltsager, for eksempel hvis myndighederne generelt anvender en bestemt lov forkert. Og jeg skal være med til at sikre, at myndighederne ud over det juridiske også husker på almindelig god forvaltningsskik, for eksempel at optræde venligt og hensynsfuldt over for borgerne. Vi har en god offentlig forvaltning i Danmark. Min og mine medarbejderes opgave er at gøre den endnu bedre. På denne hjemmeside præsenterer vi ombudsmandsinstitutionen. Vi forklarer, hvem vi er, hvad vi laver og hvordan vi kan hjælpe. Så velkommen til ombudsmandens hjemmeside.